Gaderne er blevet usikre. Trygheden er forsvundet. Migranter er kommet hertil under dække af at være flygtninge. De migranter har gjort danske piger og kvinder til flygtninge. På flugt fra voldtægt. På flugt fra forulempelser. På flugt fra overfald. Danskernes Parti vil give danskerne trygheden tilbage. Vi vil stoppe den ikke-vestlige indvandring. Og vi vil påbegynde omfattende hjemsendelser af dem, der allerede er her. Indtil da vil vi anbefale danske kvinder at bære en asylspray i håndtasken. Asylsprayen er i modsætning til pebersprayen lovlig. I weekenden går vi på gaden og deler asylspray ud til danske kvinder. Vi er Danskernes Parti, og vi er ikke som de andre.